Du skal da løbe et maraton med mig her på Hasselvej 8. Kom med. Her får du altså 129 indflytningsklare kvadratmeter, et godt energimærke og en stor grund. Og så var der også lige, 344 kvadratmeter stålhal. Så hvis det her har vagt din interesse, så ring til mig for at høre mere.